Så må de jo på computeren. Ja, vi skal lige se, hvad der sker. Skal vi have? Skal vi have? Senest 10 minutter. Sponsor, man of the match, Slagter Carlsen, Rågade i Hørsund. Og en fribøn. Værst, Rolf! Så kom ud. Nej! Han rører ham, ikke? Spil nu, Kirke! Nej. Og Sæb! Hey, venner! Spil nu tilbage! For helvede! Jamen, Julia! Hallo! Vi tager på kampen, blå!